Hej, jeg hedder Line, og jeg er instruktør i CPH Outdoor i Ung og Ud. Vi kører sådan et kærlighed til havet forløb for unge. Det gør vi, fordi at vi har en kæmpe stor kærlighed til havet. Vi har oplevet, at den kan give os en masse gode friluftsoplevelser, en masse gode naturoplevelser, og dem vil vi gerne give videre til en masse unge mennesker. Venstre. 360. Kommer vi på vandet i dag? Er det meningen, vi overhovedet skal på vandet? Lige nu er vi på Amager Strandpark ude i den blå foreningsby. Ung og Ud er en ungdomsforening under CPH Outdoor, som laver aktiviteter udendørs til unge. Vi er en masse instruktører, som kan lære dig en masse om forskellige outdoor-aktiviteter. Kajak, subboards, klatring, træklatring, mountainbike, bålhygge. Vi har det hele. Jeg hedder Anna Jo, og jeg er 18 år, og jeg er ude med Ung og Ud i dag. Jeg hedder Ingrid, og jeg er 17 år, og jeg er også ude med Ung og Ud i dag. Det fede ved at være ude, det er, at man er ude sammen med andre, og der ligesom bliver dannet fællesskab. Det er også bare nice at være udenfor, fordi man er i skole 7 timer hver dag. Jeg vil godt blive bedre til at stå på subboard, fordi det synes jeg bare var vildt fedt. Kom med ud på havet sammen med os og få nogle skills. Det bliver sjovt, og det bliver udfordrende, og det bliver meget fedt.